Vi har om potensregneregler. Hvis man skal definere, hvad en potens er, så er det et produkt af et bestemt tal gange med sig selv nogle gange. En potens består af en rod og en eksponent. Og det gælder, at en rod ganges med sig selv så mange gange, som eksponenten er. For eksempel 10 opløftet i 5. Det er disse 10, der ganges med sig selv 5 gange. Så det er 10 gange 10 gange 10 gange 10 gange 10. Hvilket giver 100.000. Vi har også et lille skema herovre, som viser de forskellige potenser som rod. I eksponent 1 giver 10, eksponent 2 giver 100, og så fortsætter det her med. Vi skal også snakke lidt om potensregneregler, for når vi arbejder med potenser, så er der opstillet et par generelle regler, for når vi henholdsvis multiplicerer og dividerer potenser. Jeg vil tage hul på det første af dem, som omhandler, når vi multiplicerer to potenser med samme rod, men med henholdsvis to forskellige eksponenter. Den ser sådan her ud. A hele gange A i Q'ene lige A opløftet i P plus Q'ene. Det vi gør, det er, når vi multiplicerer de her to potenser, så adderer vi eksponenterne, men beholder vores rod. Og det er den første regel. Ja, så vil jeg gerne tage den næste regel, som går ud på division af to potenser med samme rod med forskellige eksponenter. Og det ser altså sådan her ud. A opløftet i P divideret med A opløftet i Q løses ved, at man beholder samme rod, det vil sige A, og trækker nævnerens eksponent fra tællerens eksponent. Det vil sige P minus Q. Og så vil jeg så tage næste regneregel, som handler om, at vi igen multiplicerer to potenser, men nu er det så med to forskellige rødder og med den samme eksponent. Den ser sådan her ud. A opløftet i P'ene gange B opløftet i P'ene. Den kan vi så skrive hen i en parentes. Kommer til at stå A gange med B. Og så hele parentesen, altså hele vores samlede produkt, opløftet i P. Du kan tage det næste. Ja. Og det næste, det er altså stillet det samme, det er bare division, hvor at det så er division af to potenser med forskellige rødder, men med samme eksponent. Og den skal man tage til sådan her ud. A divideret i B, A opløftet i P divideret med B opløftet i P. Det giver altså i en parentes en brøk A divideret med B, og så er hele det samlede produkt opløftet i den eksponent, vi havde regnet til før. Og den sidste, tager Clara. Ja. Den vi nu skal se på, den ser sådan her ud, så parentes. A opløftet i P, og så hele parentesen opløfter vi i Q. Når vi skal opløfte den til en ny potens, gør vi det, at vi ganger ind i parentesen, altså multiplicerer ind i parentesen, så der kommer til at stå A, P, opløftet i P gange Q. Udover potensregneregler skal vi også lige se på, hvordan man skriver en hvilken som helst rod til en potens. Hvis vi starter med at tegne vores rod her, så skriver vi P heroppe, fordi at det kan jo både være en tredje rod, og det kan også være en kvadratrod. Så det er hvilken som helst, vi skriver P. Derudover så skriver vi vores A herinde, og det er så opløftet i Q. Hvis vi skal skrive det over til en potens, så vil vi beholde vores rod, så vi skriver vores A over på den anden side. Og derudover vil vi sætte vores Q over vores P, så den kommer til at hedde Q
opløftet i hulen. Og det er sådan, man har beskrevet. Det skal siges, at hvis nu der ikke har stået noget her, så er det, når der ikke står noget, altid enter, og så vil der skulle stå 1 over pi. Det er sådan, man gør. Nu kan vi så prøve at undersøge, hvilken funktion en potens med negativ eksponent vil have i et regnestykke. Og vi tager så også udgangspunkt i den første regneregel. For eksempel på et stykke som sådan her ud. A i minus 5 gange med A i 5. Og det vil jo så ifølge regnereglen give A i minus 5 plus 5. Og de er så ud af resultatet A i 0, da minus 5 plus 5 giver 0. Så hvis vi så skruer den oprindeligt op, som så sådan her ud. A i minus 5 gange A i 5, har det så fået resultatet A i 0, som vi fra forrige bevis kunne se var 1. Og nu, næste led, vil så være at dividere med A i 5 på begge sider. For så kan vi altså finde ud af, hvilken værdi eller funktion A i minus 5 har. Så hvis vi altså tager det her regnestykke, A i minus 5 gange med A i 5, og så dividerer vi så det med A i 5, så hele det led går ud, da A i 5 dividerer med A i 5 giver 1. Og så herover skal vi så også dividere med A i 5, for når man gør på den ene side, skal man også gøre på den anden. Så vi siger 1 divideret med A i 5. Og ud fra det resultat, vi har nu, så kan vi altså konkludere, at et tal med en negativ eksponent altid vil give 1 divideret med den samme rod og den samme potens, bare den samme eksponent, bare i sin positive form. Det ser sådan her. Når man snakker normalt om begrebet potenser, tænker man ofte på et tal, som er opløftet i en positiv eksponent. For man kan nemlig ikke forestille sig, at noget kunne ganges et negativt antal gange, eller noget kunne ganges 0 gange med sig selv. Men det kunne alligevel være meget interessant at se, om tallet A opløftet i 0 eller tallet A opløftet i et negativt tal kunne få en funktion i et regnestykke. Og så hvis vi så tager udgangspunkt i det første og prøver at undersøge det, så kan vi altså lave et regnestykke med A opløftet i 0 for at finde ud af, hvilken funktion det har i regnestykket. Så hvis vi siger A opløftet i 0 gange med A opløftet i 5, vil det jo så blive ifølge regneregel 1, A opløftet i 0 plus 5, som så giver A opløftet i 5. Så hvis vi prøver at kigge på det, vi havde til at starte med, nemlig A i 0 gange med A i 5, er vi altså endt med resultatet A i 5. Hvis vi så skal fjerne A i 5 på begge sider, altså dividere med A i 5 på begge sider, så siger vi så A i 0 gange med A i 5 divideret med A i 5. Det giver så at lige med A i 5 divideret med A i 5. Og på den måde kan vi altså konkludere, at A i 0 gange med, vi fjerner det som sig selv, fordi det her giver 1. Så vi siger A i 0, det giver altså resultatet A i 5 divideret med A i 5, som er 1. Og derved kan vi altså konkludere, at A i 0, uanset hvilket tal A er, altid vil have funktionen 1 i et regnestykke. Og til sidst vil vi lige give et eksempel, så vi kan vise, at vi bruger vores regneregler i praksis. Jeg skriver et eksempel op her, som hedder K gange K i tredje divideret med K i minus 5. Ja, altså vi kan starte med at bruge vores første regneregel, som vi kender heroppe fra, når vi multiplicerer vores potenser.
Det er sådan, at der bare står K, så vil altid regne, at der står et lille indtal heroppe. Så hvis vi tager og bruger vores regneregel, så må vi altså addere vores eksponenter. Det gør vi herovre. K opløftet 1 plus 3. Det kan man så se giver 4. Vi skriver lige 4 tal. Så har vi jo stadig den hernede, som vi følger med til at starte med. Ja, så kan vi se vores regneregler igen, og igen så ved vi så, at vi kan bruge den regneregel 2 her, hvor at når vi har dem stående som division, så hvad det hedder, skal vi altså minus vores eksponenter. Så vi vil gøre det herovre. Stadig husker vi at beholde vores rod, fordi den er ens. Men der er det, vi lige skal bemærke, at det er minus 5, der står, så derfor så tager vi og skriver 4 minus, og så laver vi en parentes rundt om vores minus 5. K 4 opløftet i 4 minus 5. Og der er det bemærket, at når man ganger minus med minus, giver det plus. Så i virkeligheden, så skal der stå et plustegn mellem de her to. Vi skal op hernede. K opløftet i 4 plus 5. Og det er så lige med K opløftet i 9. Og det er svaret. Der fik vi så brugt